Inden den vildeste video starter, vil jeg lige hurtigt minde jer om, at I kan købe det 16. Mikkeltrier merch på mikkeltriershop.dk. Det er også det øverste link i beskrivelsen. Prøv lige at se de her ting for eksempel, og der er meget mere derinde. Og alle, der køber derinde, får en håndskrevet hilsen med fra mig. Og altså, tjek det lige ud, det er det øverste link i beskrivelsen. Jeg har en mega vild plan i dag, og det er, at vi skal snyde Emil. Men hvordan skal vi snyde Emil? Jo, Emil han bor lige der, og jeg skal gøre ham mega sur. Jeg skal gøre ham så sur, så han begynder at jagte mig i Minecraft. Så han jagter mig hele dagen, og så kommer vi til og forklæde os og gemme os som alle mulige dyr. Jeg kan faktisk forklæde mig som en slange, eller en tiger, eller en ender dragon. Jeg kan blive hvad som helst. En fisk kan jeg også godt blive. En flyvende fisk. Altså, det bliver så vildt der. Så sørg for at se hele videoen igennem. Og så smid lige. Hvis den her video får 500 likes, ikke også, så laver jeg den ondeste prank på Emil nogensinde. Men han bor altså lige her i det her brune hus. Okay. Emils højhus. Ja, det må man da nok sige, det er da godt nok højt. Hvad står der her? Vejen op til mit kontor. Ej, har han lavet en rutsjebane hele vejen op? Hvad? Okay. Jamen, det bliver vi jo nødt til at prøve så. Men har han en vogn et sted? Eller skal vi selv have det med? Okay, jeg skaffer lige hurtigt en vogn. Det var der heldigvis lige over i den landsby, der ligger derovre. Der var, det er faktisk lidt mærkeligt, der var en minivogn. Men yes, så det kunne være, det var det, Emil havde tiltænkt. Nå, anyway, lad os rulle og stoppe. Jeg håber ikke, at jeg ryger i en eller anden dødsfælde eller sådan noget. Oh my god. Oh, okay. Oh. Oh, jeg hader simpelthen Emils rutsjebaner, fordi de giver mig altid kvalme. Okay. Emil? Emil? Hvem der er? Ej. Hej Mikkel. Ja, det er bare mig. Altså, hvad laver du? Hvorfor bor du i det? Jeg sov til middag, så vækker du mig bare. Ja, det gjorde jeg. Emil, hvad er det her? Hvorfor et højhus, og hvorfor er det brunt? Det ligner jo bag. Tak. Tak? Hvad mener du med tak? Tak? Jamen, det var det, jeg gik efter. Emil, er det bag? Prøv lige vent nu. Hvis jeg går hen og lugter til det. Ej, føj, Emil, det er jo bag. Ja. Ej, nej. Det er mega godt. Og hvad siger du til udsigten? Ja, den er da god, tænker jeg. Tak. Okay, Emil, 2 sekunder, hvis du lige bliver herop. Okay, det er fordi, venner, jeg har en plan nu. Jeg ved godt, hvordan vi kan gøre Emil sur. Han virker som om, at han er ret glad for sit højhus her. Og jeg kan jo se, at det er lavet ud af brunt uld, ikke? Så jeg tænkte, at jeg har en lighter på mig her, og vi brænder da bare hele hans højhus ned. Ikke også, Emil? Hello. Hvad sagde du, Mikkel? Ja, jeg hørte noget med, at du ville brænde et eller andet af. Nå, må jeg være med? Om du må være med? Ja. Det må du gerne, faktisk. Det skal okay, jeg nok gøre. Jeg vil også brænde noget af, nemlig. Okay, hvad skulle du til at sige? Hvad skulle til at sige? Det har du allerede glemt. Jamen, så kom, Emil. Så kom. Det her, det bliver rigtig godt. Au, sådan der. Au. Og så hele vejen ned. Hvad er det overhovedet for noget, det her? Det er den rollercoaster, Mikkel. Okay, hvis jeg lige hurtigt kan få dig til at stå her, ikke? Og så spænde rundt om dig selv 10 gange. Ja, så du bliver lidt rundtosset. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så tager du den der lighter i hånden, og så løber du herhen sætter der. Skynd dig, bare sæt over det hele her. Her Emil, der, ja. Jeg er rundtosset, Mikkel. Ja, lige præcis, sådan der. nej Mikkel, hvad har du fået mig til? Jeg har fået dig til at brænde dit hus. Det er simpelthen løgn. Nej. Okay, ro på Emil. Oh my god, han vil brænde sig selv. Okay, så får vi lige et lille forspring, fordi så kan jeg nemlig lige vise jer, hvad det er, jeg kan. Jeg kan nemlig vælge mellem alle de dyr her. Nu vælger jeg at være en kylling, for eksempel. Sådan der. Så kan vi lige prøve at gå hen til Emil som kylling. Prøv at se nu. Jeg er en kylling. Nej. Oh my god. Hallo Mikkel. Okay. Der var en kylling, der kom hen til mig. Okay, vi bliver lige til os selv igen. Mikkel? Sådan der. Ja Emil, hvad så? Hvorhen var du? Jeg var lige derovre et sted. Nå, okay. Men prøv at se dit hus. Haha. Du kan ikke fange mig, Emil. Okay, ro på. Okay, jeg tænker, vi løber ind i landsbyen, og der kan jeg forklæde mig som villager. Det her, det bliver for sjovt. Emil, du kan ikke fange mig. Jo, jeg kan. Nej, du kan ikke. Har du en le? Gud. Ja, jeg har ikke noget svært, okay. Okay, vi skal skynde os. Vi forklæder os som en villager herinde. Jeg løber ind i det her hus, og så forklæder jeg mig. Så der. Okay, 3, 2, 1. Så der.
Okay, jeg tror ikke, han så mig. Jeg tror ikke, han så mig. Au, au. Så. Okay, ja, vi skal jo se som en villager. Der er han ved at røve byen. Hvorhen du går? Hej, villager, ved du, hvor Mikkel er henne? Ej, jeg forstår simpelthen ikke det villager-sprog der. Hvad har du gang i? Okay, han gav mig faktisk... Undskyld! Jamen, nu skal jeg altså lige se, jeg tror Mikkel han løb den her vej. Okay, nu skal vi altså gøre os tilbage til normalt igen. Nej, der ved du, hvor Mikkel er henne? Ej, det er simpelthen irriterende. Hej, Mikkel! Hej, Mikkel! Nej, det er simpelthen... Okay, nu løber vi den her vej. Nej. Oh my god. Au. Okay, jeg ved tilfældigvis, at der er en zoologisk have hernede et sted. Oh my god. Den her vej, tror jeg... Jeg fanger. Hvad laver han? Din torsk. Ej, nej. Oh, vent, vi kan jo blive til en fisk. Oh my god, der er en slange lige der. Okay. Hey, Emil. Ej, der er en æsel, Mikkel. Det ligner dig, fordi du er så doven. Af hvad? Nej, okay. Ro for. Emil. Vent lige lidt. Prøv at kigge den der vej. Jeg tror, der er en vandpøl derovre, du kan slukke dig selv i. Okay, sådan der. Det er perfekt, det her. Det er perfekt. Oh my god, er der... Hvad, Mikkel? Der er skildpadde lige der. Farvel, Emil. Hvad har du gang i? Jeg fanger dig så meget, jeg gør. Og det kommer han bare ikke til, fordi prøv at se, hvad vi kommer til at være nu. Vi kommer til at gemme os som en skildpadde. Og det gør vi lige der. Sådan der. Nu bliver vi til et skildpadde herinde. Velkommen til Zoo. Hallo? Er der nogen, der har set Mikkel? Hallo? Vent, der var en skildpadde, der hoppede. Ej, hvor mærkeligt. Løber han videre? Hallo? Okay, nu bliver vi til... Ja, der har I set Mikkel. Hvad skal vi blive til? Vi bliver til en slange, og så forskrækker vi ham. Jeg bliver angrebet af en bjørn. Altså, hvorhen er Mikkel? Han var her. Jeg så, at han løb ind i den her zoologiske have. Det er simpelthen ved at være løgn. Så nu bliver vi til en tiger. Vi bliver til en tiger nu. Så der. Altså, hvorhen er han? Han ligger så meget ind under den der næsehorn der. Så op med dig, næsehorn. Nu vågner du. Okay, der var ikke nogen. Okay, jeg har en plan. Vi hugger hegnet her. Så der. Og så løber vi efter Emil som tiger. Oh my god. Sådan der. Du skal væk, du skal. Ej, jeg kom til at træde på en skildpadde. Okay, jeg afslører mig selv nu. Han skyder efter mig. Du skal væk, du Au, Emil! Hvad laver du? Vent lige. Prøv lige at slå mig i hovedet. Jeg så det med mine egne øjne. Ja, vil du se noget sejt? Hvad er det? Okay. Hvad har du... Var du en tiger, Mikkel? Ja, er du klar til at se noget sejt? Kan du se de skildpadder der? Ja, det kan jeg godt se. Nu dør de. Nej, du skal ikke dræbe mine venner. Det er mig, der er her, Emil. Det er mig. Det der, det er ikke Mikkel. Hvorhen er du? Det er ikke sjovt, det her. Emil, det er mig, der er lige her. Nej, jeg dør. Au, nej.